Horsens anfører Kjartan Finnbogason er glad for at have været med på hele klubbens rejse fra første division til top 6 i Superligaen. Søndag blev en mindeværdig dag for AC Horsens og anfører Kjartan Finnbogason. Efter 1-1 i Lyngby kunne spillerne juble over en 6. plads i Superligaens grundspil og dermed en plads i mesterskabsslutspillet. Anfører Kjartan Finnbogason udlignede for gæsterne kort før tid, og angriberen var selvsagt begejstret efterfølgende. Det var helt sindssygt, og det var som en drøm. Da jeg gik i seng lørdag, håbede jeg på, at jeg kunne lave det afgørende mål, og selvom det ikke blev afgørende, var det fedt alligevel. Det er så stort, og jeg tror først, at det rigtig går op for os om noget tid. Det er så vanvittigt, og det kunne lade sig gøre. Jeg tror, at hele fodbold Danmark er lidt ærgerlig over, og kedelige Horsens er kommet i top 6, men det er vi pisse ligeglade med, siger han. Islandske Finnbogason er en af de mere rutinerede spillere i Horsens truppen, og derfor var han særligt begejstret over præstationen. Jeg har været med på hele rejsen. Da vi rykkede op fra første division var jeg topscorer med 18 mål, og jeg var med sidste år, da vi spillede de dødssyge nedrykningskampe i Vendsyssel, hvor jeg også scorede, og så at lave målet mod Lyngby. Det er bare fedt at spille for den her klub og den her træner. Jeg er sindssygt glad for, hvor jeg er lige nu. Der er mange ting, der gør, og vi står, hvor vi står. Vi har en dygtig og syg træner, som råber og skriger og får så mange ting ud af ingenting. Han er vildt dygtig, han har hentet nogle fantastiske spillere, og vi har bare et fedt omklædningsrum. Det kan man komme langt på. Trods den opsigtsvækkende præstation kunne Kjartan Finnbogason ikke feste fuldt igennem med resten af holdkammeraterne efter søndagens kamp. Mandag rejste han nemlig til USA med det islandske landshold, der skal møde henholdsvis Mexico og Peru i 2 træningskampe. Med både top 6 og en landsholdsudtalelse har Finnbogason svært ved at være utilfreds. Det er bare fedt. Jeg spiller for AC Horsens, og jeg er måske på vej til VM, så jeg skal nyde det her, og så har jeg en personlig målsætning, men det tager jeg senere, siger han, 31. Og i Kjartan Finnbogason har i denne sæson scoret 6 ligamål for horsens.boldsnabelabold.dk. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.